er mange, som spørger, hvad skal vi i Afghanistan? Jeg er her for at gøre en forskel, fordi jeg tror på den sag, som vi er hernede for, med at give bedre vilkår for det afghanske folk og frihed. Vi er op mod en fjende nu, der dagligt prøver på at slå os ihjel. Hvis de er på fjendens side, så skal vi se, om vi kan få dem over på vores side. Det er jo det, der er hele formålet i det. Men det er krig, det her. Skud, kommer! Den er taget! Kameraden, den skyder nok lige om lidt. Detonationen lige for en tredje god stilling, det er modtaget. Jeg bliver en 2-3 år ældre hver dag, når vi har den her type kampe. Det er folk og deres pårørende, der lige har de sidste kvarters tid sammen, og så sige farvel, og så kører vi videre til næste stop. Det er altså lidt rørt, når man skal sige farvel til sin kæreste, som ikke har det ret godt med det i hvert fald. Hun er noget nervøs for det. 2 minutters tid til de sidste kram, så kører vi. Nej, men 10 dør, det har altid været Jesper. Og den er garanti for, at det ikke sker noget. Det betyder, at døden er sikker, tidspunktet er usikker. Det er min kæreste. Vi har en anden stakkel, der er blevet ramt af en vejsidebombe. Og det er sådan, den ser ud, når den bliver ramt af 10 kilo eller sådan noget. Taliban sagde, at de ville sende 2 mænd afsted på en motorcykel. Ja, løft op for helvede. Vi kan ikke lide, at folk bevæger sig hen mod os, og især en høj hastighed. For potentielt så kan han være proppet med bomber og rulle direkte ind i os og slå os ihjel. Det er sgu dem, der står ude i forreste linje, det er dem, vi skal tage hatten af for. Hey! Vi skal give dem! Kan du ikke proppe noget i den der, så kom i gang? Ja, vi ved, vi vil i hvert fald slå 11 ihjel. Danmark, det er dem, der har haft flest såret hernede til forhold på indbyggertallet. Så vi er ikke særlig god statistik i Afghanistan for os. Vi sætter nogle tanker i gang, og man overvejer at sit job endnu en gang. Det er mere for Jakob og Dans skyld, at jeg tager derned igen. Deres død skal ikke være forgæves. Nu gider vi faktisk ikke mere. Nu vil vi bare gerne hjem. Vi er blevet mæt af krig.